Hej og velkommen til SysApp-serien 6. del hos nemprogrammering.dk om aritmetiske udtryk. Vi kan inden for programmering anvende de almindelige matematiske operatorer plus, minus, gange og division til at lave aritmetiske udtryk med. Det betyder altså bare, at vi kan lave beregninger, og resultatet af de her beregninger kan vi altså bruge ved assignments. Det betyder på lidt mere lidt bedre dansk, det er, at vi kan altså lave de her beregninger, og resultatet af det kan vi altså tildele en variabel. Det er vigtigt at pointere, at de her aritmetiske beregninger, de følger altså præcedensreglerne, hvis man kan huske dem fra matematik af, og det betyder altså, at gange og division bliver udført før plus og minus. Her har vi altså de operatorer, vi kan bruge. Plus, minus, gange og division, jo, dem kender vi. Men så er der den her sjove en, procenttegn. Den hedder modulus, og den er altså specielt inden for programmering. Plus, minus, gange og division, de foregår på den måde, man egentlig kunne tænke sig. Plus, 1 plus 2 er 3. 1 minus 2 er minus 1. 1 gange 2 er 2. Men nu bliver divisionen faktisk lidt interessant, fordi den foregår ikke helt, som vi lige kunne tænke os. 1 divideret med 2, det vil vi jo sige, jamen det giver 0,5. Ja, ellers så giver det 0. Hvorfor skulle det ikke give 0? Jamen det er fordi, at når vi skriver 1 divideret med 2, så laver vi faktisk det, man kalder en heltalsdivision inden for programmering. En heltalsdivision, hvad skal det lige forstås? Hvordan skal det lige forstås? Jo, hvis vi lige tænker tilbage på vores basiske datatyper, så har vi jo en int. Int, okay, integers, det er heltal. Så har vi også en dobbelt. Dobbelt, det var kommatal. Okay, så der er altså forskel på, om vi arbejder med heltal, int, eller kommatal, dobbelt. Hvis vi skriver 1 divideret med 2. 1, det er et heltal. 2, det er et heltal. Okay, det her, det er altså en heltalsdivision. Men resultatet 0,5, det er en dobbelt. Det kan man ikke. Jeg giver altså et heltal ud, for jeg to heltal ind i min operation, så giver jeg et heltal ud. Jeg kan ikke sige 0,5, så det jeg gør, det er, at jeg fjerner kommaet, og så siger jeg bare 0. Det er en heltalsdivision. Den foregår på samme måde som en almindelig division, men den fjerner 0. Det vil sige, hvor mange gange går 2 op i 1? Jamen, det gør den 0 gange. Ergo, så er svaret 0. Stod der 4? 2 går op i 4, 2, 4, 2 gange. Okay, jamen, så var svaret 2. Stod der 3 divideret med 2? Hvor mange gange går 2 op i 3? Okay, 2, 4. Ej, 4 det er for højt. Okay, så 1 gang. Men så har vi jo en rest. Ja, det har vi. Resultatet her vil blive 1. Men vi kan få fat i resten ved at bruge modulus. Modulus, de angiver resten i sådan en heltalsdivision. Skriver vi 1 modulus 2, så er resultatet 1. Fordi der er 1 rest, efter vi har foretaget vores heltalsdivision. Forestiller vi os, at der står 3 modulus 2, ligesom det eksempel, vi snakkede om før, jamen så vil 2 jo gå op i 3 en gang, så 3 divideret med 2 giver 1, hvis vi snakker heltalsdivisioner, men 3 modulus 2, hvor meget rest er der, så 2 op i 3 en gang, så har vi en rest tilbage på 1. Okay, så der er svaret også 1. Så modulus angiver altså resten efter en heltalsdivision, den er udført. Det her modulus og division, det kan altså godt være lidt kringlet, så jeg anbefaler stærkt, at man lige prøver at lave nogle øvelser med det selv, altså lige prøver at lave nogle af de her heltalsdivisioner og modulusoperationer, så man lige kan få den her tankegang ind under fingrene. Det er meget vigtigt at pointere, at man aldrig kan dividere med 0. Der kommer vi lige ind på her lidt senere under et eksempel, men husk det. Man kan ikke dividere med 0. 1 dividere med 0 giver ingen mening. Det kan ikke ske. Man kan ikke dele noget ud på ingenting. Så dividere aldrig med 0. De her aritmetiske udtryk kan man selvfølgelig tildele variabler, som vi snakkede om før. Det betyder bare, at vi skal skrive de her aritmetiske udtryk til højre for vores lighedstegn. Man kan sætte parenteser ind for at bryde prioriteringen i præcedens. Og der er nogle eksempler hernede. Vi kan altså lave en variabel x, og så kan vi sætte den i lige med 1 plus 2. Altså her kan vi skrive de her aritmetiske operationer.
så har jeg lavet en kommentar her, der siger, at x er 3. Vi laver en ny variabel y, 5 plus 1 gange 2. Der er y altså 7, og det er fordi, vi har de her præcedensregler. Vi ganger først, altså 1 gange 2, det er 2, og så plusser vi sammen med 5. Ønsker vi at sige 5 plus 1 først, så skal vi altså sætte dem i parenteser, som vi gør hernede ved sæt. Så bliver det 6, fordi så sker det først, og så ganger vi bagefter. Og så er sæt 12. Her har vi igen modulus og heltalsdivision, og det vil jeg godt lige snakke lidt mere om med nogle eksempler på skærmen, fordi de er meget, meget vigtige. Har vi int x, 5 divideret med 2, jamen, så har vi en heltalsdivision, fordi 5 og 2 er heltal, og hvis begge operander, kalder man dem, altså operander, det er de to tal, der indgår i en operation. Dividering her, det er en operator, og den, der står til venstre og højre for, det er operander. Så hvis begge operander er heltal, jamen så er det en heltalsdivision. Så 5 divideret med 2, hvor mange gange går 2 op i 5? 2, 4, okay, 2 gange. Så har vi en rest, og hvordan kan vi få fat i den? Jamen det kan vi ved at bruge modulus. 5 modulus 2, 2, 4, okay, der er en rest på 1, så y er 1. Hernede ved sæt, der har vi altså en rigtig division, kunne man kalde det. 1 divideret 2,0. En af operanderne her er altså et kommatal, det vil sige en dobbelt. Det betyder, at hele den her division bliver betragtet som en dobbelt division, kan man kalde det. Altså en normal division. Så z er altså 0,5. Og det her udtryk giver faktisk ikke rigtig nogen mening, og det er det, man lidt skal passe på med, fordi det her det er en int. Resultatet af det her er en dobbelt. Så det giver ikke helt mening. Så det vil faktisk stadig give 0. Så hvis man ønsker at bruge de her dobbeltoperationer, så er det altså vigtigt, at man også lige husker at ændre typen af den variabel, der skal gemme dem, til at være en dobbelt. Lad os se nogle eksempler på det her. Jeg kan altså lave et tal, og så kan jeg sætte den i lige med 2. Det kender vi, det har vi prøvet før. Så kan jeg lave en right line, hvor jeg skriver mit tal ud. Vi kører lige for at se, at de virker. Og der står 2. Jeg kan altså lave de her aritmetiske udtryk nu. Det har vi jo lært nu, så det kan jeg godt. Så kunne jeg skrive 2 plus 1 for eksempel. Kører jeg det, jamen så er den 3. Så alt det, der står til venstre her, det vil altså blive udregnet, og det samlede resultat vil blive tildelt min variabel. Så jeg kan altså lave alle mulige lange udtryk her, og bare køre derudad. Og kører jeg det, jamen så får jeg minus 7. Så det hele bliver altså bare udregnet, og husk at gange og division vil altså blive foretaget først, medmindre vi begynder at placere parenteser inde i vores beregninger. Det kan vi også sagtens gøre. Det gav så stadig minus 7, så det havde ikke lige nogen indflydelse denne gang. Det her. Stort no-go. Den kommer faktisk en der og brokker sig og siger, division by constant zero må man ikke. Jeg kan prøve at køre det, og den kommer altså og siger, at der er errors, så den vil ikke engang køre det her. Man må ikke dividere med 0. Aldrig nogensinde. Det vil smide en fejl, hvis man kommer til at gøre det, så man skal holde sig langt væk fra det. Sådan der. Og den siger stadig fejl. Jeg havde lige glemt at ændre det til x hernede i udskriften. Så jeg skulle lige se, at den stadig ville komme med den ønskede fejl. 1 divideret med 2. Det giver 0, fordi 2 går ikke op i 1. Det er en heltalsdivision. Modulus. Hvad skal den give? Det er en rest. Så der er 1 i rest. Så på den måde foregår vores aritmetiske operationer. Altså, de står til højre for vores variabel. Og så kan vi altså tildele resultatet af dem til vores variabel. Det gør nu altså, at vi kan lave udregninger. Nu kan vi for eksempel sige, int konto. Jeg har 100 kroner på min konto. Så kan jeg lave en hævning. Så konto er lige med 50. Nu har jeg hævet 50. Okay, men det behøver jeg ikke gøre på den her måde nu.
Nu kan jeg bare trække dem fra her. Sådan der. Nu har jeg mindre på min konto. Og det giver 50. Så på den måde kan vi altså lave de her operationer i vores variabler. De kommer ikke rigtig til sin ret sådan her, fordi jo, altså, vi kunne godt skrive ting som det her, altså 2 plus 2. Ja, og det vil den der regne ud for os, men vi kunne lige så godt skrive 4. Det, der bliver rigtig interessant, det er, når vi begynder at bruge variabler i vores aritmetiske udtryk, så begynder vi altså også at kunne se noget rigtig power. Og det er lige præcis det, vi skal kigge på i den næste video. Så vi ses i den næste video.